Og vi har Mathias Klysner her. Jens Erik klarer den på. Det er en meget kontroversiel teknik. Strategi. Vent. Se her. Hvad vil han gøre? Nej. Det er spændende der. Det er spændende. Sådan. Rigtig godt. Klysner! Ja! Nu er koppen placeret i en ny bane. Vi kalder den Fire of Pig. Fire of Den er beskyttet af 2 nisser. Vi kan se en skraldespand her. Der er en larve. En vild larve på, ligger på hovedet. Og hvor starter vi med tapen henne? Den starter lige der, hvor du står. Lige hvor jeg står. Det er ikke så lang. Denne bane er ikke så lang, men til gengæld er det svært fyldt med onde forhindringer. Frygtindgydende! Det er den slags kampe, der er virkelig vilde. Og det er en ryger. Det er en ryger, der skyder. Den ægte vaskeægte ryger. Banden på skraldespanden. Ej, det er fandme svært. Og på bordet og sådan noget. Nå, den er overhørt. Meget smart. Vi står nu henne i næsten den anden ende af lokalet. God mand. Det er en utrolig bande, som han ikke selv havde regnet med. Øj! Nej. Den kan han godt få lige på tredje her, det skal han helst have. Jeg ved han kan. Lasse Westman, han har skills, det har han vist før. Få den lige på tredje. Kan han gøre det? Kan han gøre det der? Det kan han godt. Det gjorde han. Gør han. Men snitter lige. Tal så her. Hvordan Men synes altså, ja, mit første skud, det går ikke så godt andet. Altså, jeg rammer den skævt, og den rammer forkert bander deroppe på. Det er jeg bare ikke godt med. Jeg synes, jeg kommer rigtig godt tilbage på min anden skud og får den ind i spillet igen og får den på tredje. Jeg synes, det er rimelig godt. Glimrende. Er du selv? Alt for voldtofte. Vent. Jeg har boner på. Alfred Voldtofte. Han fik lige på 5 sidste bane. Og den er det. Nej! Og nissen står i vejen. Og nissemand, hvad siger du så til det? Jeg er ond nisse! Og vi har heroppe for... Så han kan godt skyde ned, det skal han helst. Det gør han også. Det gør han. Rigtigt. Alfred Voldtofte, hvordan synes du selv det gik? Det gik meget godt, men jeg hader den forbandede nisse. Nissen gør jo bare sit arbejde. Er det virkelig et problem? Ja! Det er et stort problem. Ja. Ja! Lasse Krohmann er ved at forberede sig. Han skal ned herfra. Han kan godt få en i. Så du kan lige gå. Er du klar? Ja, jeg er klar. Mathias skal passe på sin røv. Ui! Den kan han sagtens få noget godt ud af, Lasse Krohmann. Det ligner en pool, det der. En pool. En pool, det vil sige noget. Må jeg godt gøre sådan her? Det må... Man kan lave billigere svede. Ja, det må man gerne. Læg ned. Du må gerne. Det kalder vi en billiard, det her. Oj. Han rammer den 2 slag. Lasse Krohmann, hvordan synes du selv det gik? Det gik fremragende. Du fik jo lige på 2 slag. Det er ikke sikkert, der er andre, der kan gøre det. Det er virkelig et flot slag. Gå væk! Med dit pool. Gå væk! Okay. Jeg synes, det var rigtig flot, Lasse. Tillykke med sejren. Tillykke. Ja, det er fint. Okay. Ja, det var sgu ikke så godt. Det var ikke så godt, ikke? Og nogenlunde et skud ligesom Lasse Krohmann kan han formodentlig. Eller rammer. Og hvis man ikke får den på tredje skud her, er man umådelig. Dårlig. Han får lige her på tredje skud. Der er meget stress på. Yes! Jeg vil sige det sidste skud, jeg var så presset, jeg har aldrig. Tror du kan komme med på Galatea? Ja, jeg håber med hele mit hjerte. Nej, du var Og vi har nu Mathias Klysner Markusen. Hej. Kan han gøre det, Mathias? Pas på, råb under. Næsten. Du må ikke køre den. Den er indunder. Et slag. Der var et slag der. Det var 2. 2 slag. Nej. Jo, selvom den kan skifte retning. Den kom ind sådan her til rampen. Den ramte ikke. Vi har det på video. Nok, jeg var en rampe for helvede. Ja, lad os se det på Det kan video. vi We have it on radio! Vi kan nemlig se det på video. Den ramte. Ikke lige nu. Prøv Mathias. Og vi havde nu Mathias. Mathias, tror du også, du kan joine Galatea? Det kan jeg godt vælge. Jeg vidste det var. Det var ikke. Det er en fejl. Vi kan se det på video nu. Den var inde på tredje slag. Hvor skal vi tage? Fjerde slag. Tredje slag. Den var inde på tredje. Slap af.